fred med de andre bandeholder. Og så har jeg konverteret lidt klatgæld, vi har til gode i en restaurant. Har det noget at gøre med Dion, det der? Og hvem er du, Måns Thor? Støtteperson. Okay. Thomas, han kan ikke overskue alt det her. Så er han ordblind og enlig far. Det lyder for godt til at være sandt. Hvad købeknald angår, sværger jeg til afrikansk. I smager krudt og vanilje. I aften kl. 22 afdrager du 25.000. I aften. En streg er ingenting. De er alle sammen to streger. Jeg tror lige, jeg går ud og rykker rundt på de der bogstaver. Bankerot. Torsdag 20.30 på DR1.